Jeg vil bevise differentialkvotienten for et andengradspolynomium, altså et andengradspolynomium med forskriften fx er lig med ax i anden plus bx plus c får den afledte funktion f mærke af x0 er lig med 2ax0 plus b, hvilket er differentialkvotientens forskrift. Alt dette vil jeg finde ved hjælp af tretrinsreglen. Vi udregner først, trin 1. Vi udregner først funktionstilvæksten i punktet x0, som er delta y er lig med fx0 plus h minus fx0. Og for at få andengradspolynomiet til at passe ind i delta y, så sætter vi først første led ind i andengradspolynomiet, og derefter andet led ind i andengradspolynomiet. Og så kommer man til at hedde a x0 plus h i anden plus b x0 plus h plus c. Og så minuser vi med a c0 i anden plus b x0 plus c. Så skal den reduceres, og det kan jeg starte med at gøre ved hjælp af første kvadratsætning. Så der kommer til at stå ax0 i anden plus ah i anden plus 2axh, og det gør der i første led. Og i næste led kommer der til at stå bx0 plus bh plus c, og så skal vi minuse. Vi tager minusparentesen og trækker den fra, hvor vi siger a er minus ax0 i anden minus bx0 minus c. Her er der så nogle ting, der går ud med hinanden, og ax0 i anden går ud med minus ax0 i anden. Sådan der. Og så bx0 går ud med minus bx0 her. Og så har vi plus c går ud med minus c. Så er delta y er lig med ah i anden plus 2ax0 h plus bh. Så er vi nået til trin 2, og i trin 2 finder vi differenskvotienten, hvilket er delta y delt med h, og det er lig med ah i anden plus ax0 h plus bh divideret med h. Og når man dividerer med h, må vi fjerne et h i hvert led, så det bliver til ah plus 2ax0 plus b. I trin 3 vil vi lade h gå mod 0, for at se om der findes en grænseværdi. Så ah vil også gå mod 0, mens at ledene 2ax0 og b ikke indeholder h. For at finde differenskvotientens grænseværdi benytter vi formlen lim af h går mod 0 af delta y divideret med h. Og vi ved, at delta y over h er lig med, og det er ah plus ax0 plus b, så den kommer til at hedde lim parentes ah plus ax0 plus b over h går mod 0. Hvilket giver resultatet 2ax0 plus b. Så differenskvotienten har grænseværdien 2ax plus b, og 2ax plus b er også lig med f mærke af x. Jeg har nu bevist, at når fx er lig med ax i anden plus bx plus c, er f mærke x0 er lig med 2ax0 plus b.